Jeg er nu logget ind på Trommeslageren her og vil prøve at oprette en annonce med billedet fra videoen før. Så jeg går ind i markedskategorien salg trommer, trykker på opret nyt emne. Her i emnetitel der skriver jeg så trommer til salg. Hernede der kan jeg så lave min annoncetekst. Og nu kommer vi så til det spændende her med at få sat billede på. Det jeg gør, det er, at jeg vælger arkivet ude på mit skrivebord. Trykker vælg. Og nu skal jeg så vedhæfte filen, altså have den uploadet til selve hjemmesiden. Det gør jeg ved at trykke der. Og billedet ligger nu på serveren. Jeg kan sætte markøren ind, hvor jeg ønsker, at billedet skal være, og trykke på tilføj til indlæg. Nu er billedet lagt ind, og det øjeblik, jeg går ind og trykker opret nyt emne, så har jeg oprettet denne her annonce med billedet. Så let gørs det.